A beautiful day, a beautiful evening, having some fun with my family out in the sun, 'cause it's always shining, 'cause the rain never rains on me. Velkommen til Her er dit liv. Vi har et super godt program foran os i aften. Vi får besøg af Anne-Sophie, som I måske kender bedre som Pittepotte. Jeg ved det ikke. Hun har mange navne. Og hvis I har det ligesom mig, så er vi godt bare i gang med at lade vores gæster kende med det samme. Så jeg synes bare, vi skal byde hende velkommen. Giv en kæmpe hånd til Anne-Sophie. Jamen, det er da dejligt at høre. Det er da dejligt at høre, synes jeg. Vi skal jo i dag lade dig lidt bedre at kende. Og det er anledning af, at du er fyldt 5. Og du skal til at konfirmeres, og ligesom ind i de voksne trækker. Ja. Og derfor, så har vi her på redaktionen, vi har været rundt og hørt lidt historier rundt omkring. For at lære dig sådan lidt bedre at kende. Hvis vi skal starte et sted, så ved jeg for eksempel, at du har 2 søskende. Det er korrekt. Der fik du mig. Jeg har en storebror, der hedder Johan, og så har jeg en lille søster, der hedder Marie. Jeg ved jo, at du behandler dem rigtig godt, og er super sød mod dem, og en rigtig god søster. Ja. Ja, det kunne du godt ikke genkende til, kunne jeg godt mærke der. Jeg ved til gengæld også, har jeg hørt, når vi har været ude og høre lidt om dig, at du godt kan have lidt af en dark side. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvor du har hørt det fra. Det kender du ikke? Det kender du ikke noget til? Nej. Så er det jo, så vil jeg sige, så er det rigtig, rigtig heldigt, at vi har et klip, der viser, hvad det er, jeg mener. Og det klip, det har vi her på redaktionen valgt at kalde for Anne-Sophie the Devil. Lotte, må jeg godt tage noget vand? Ja, det er okay. Jeg er lige ude ved bierne. Okay, tak. Au, lad det være! Det gjorde ikke noget. Fuck nu af, Anne-Sophie! Jeg gjorde ikke noget. Så du stop. Hey, hvad sker der? Hey, hvad kommer der her? All I do is win, no matter what. Got money on my Pitte, kan du få den mobil væk? Jeg skulle bare lige tjekke noget. Ja, det siger du jo. Men jeg synes, det er meget sjovt, at du sidder med den mobil nu. For det leder mig faktisk videre til det næste, jeg gerne vil tale om. Som er, at jeg har hørt, at du er meget glad for andre folks mobiler. Men altså ikke mere end andre teenager. Ikke mere end andre teenager, siger du. Det synes du ikke. Det er meget pudsigt, du siger det faktisk, fordi endnu en gang har vi et klip, som vi gerne vil vise. Så jeg føler modbeviser dig lidt der. Vi har valgt at kalde det her klip for mobiltyv. Nej. Og tilbage lidt med, at jeg skal ud og skide. Let me take a selfie. Let me take a selfie.
Let me take a selfie. Det var en god historie. Hov, så I det? Den tager vi lige igen i slow motion. Let me take a selfie. Ja. Der var godt nok en masse pæne billeder der. Hvad hedder det jo? Det næste ting, som jeg tænkte, vi skulle snakke lidt om, det er, at jeg har hørt, at der er et eller andet med dig og bier. Ja, dem er jeg ikke glad for. Dem er du ikke glad for, Nej, det er jeg ikke. Jeg hørte, altså, der var sådan en speciel historie med dig og din faster Lotte, hvor hun vist havde hjulpet dig lidt. Puha, ja, det var her forleden en værre historie. Jeg sidder alene hjemme i haven en dag, og så kender jeg de der dronningebier på den her størrelse. Der var simpelthen en af dem, der kom og jagtede mig gennem haven. Du ved, den bi der, større end mig, kommer løbende der, og den når at fange mig til sidst og stikker mig. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre, så jeg ringer til min faster Lotte, der er jo gammel biavler. Han havde sådan nogle lidt specielle tricks til, hvordan man ligesom skulle få hug på sådan et her bistik. Ja, ved du hvad, jeg synes bare, vi skal hoppe direkte videre til klippet. Det har vi også her. Endnu et klip! I den grad. Hallo, det var bare en joke. Det var ikke en rigtig bil. Det var ikke en rigtig bil. Haha, hva? Det var sjovt. Men hvad var det for et nummer, du fik lavet der? Jamen, det er faktisk endnu et trick fra faster Lotte. Det er, at lige snart, hvis der kommer en dronningbi, så gælder det bare om at spille død, fordi så kan den ikke finde dig. Faktisk, hvis du også har problemer med så store dronningebier, så burde du ringe til biavler Lotte på 45 86 12 26, og så skal hun nok hjælpe dig. Ej, ikke noget reklame, ikke noget reklame. Ikke her. Og ved du hvad, fordi at du lige lavede reklame, så er det bare slet ikke tid til den her intro, der skulle være, så vi går bare direkte videre til det næste klip. Ja, og det er et klip, der handler om, at Pitte, Anso Pittepotte, hun er rigtig glad for at kramme. Måske nogle gange lidt for glad. Lad os se. Kan man være for glad? Hej Sofie, det var så hyggeligt. Tak for i dag. Whoopsie! Det var alt, hvad vi havde for i aften. Jeg vil gerne sige tusind tak til Anne Pittepotte for at være her. Det har været super fedt at lære dig bedre at kende. Vi har simpelthen ikke mere, så tak for i aften. Det var dit liv. Ha' det godt. A beautiful day, a beautiful evening, having some fun with my family out in the sun, 'cause it's always shining, 'cause the rain never rains on me. Let me take a